Derfor er det helt naturligt, at det er kongehuset, vi gerne vil markere med den gave fra Viborg. Portrætterne er malet af den litauiske kunstner Vilmantas. 2 years ago, a gallery in Vyborg called me and told that I should make a portrait of Princess Alexandra and Prince Joachim. For me, it was sounds like joke. So actually, when it happens, I think that it was very important time for me. Det tog kunstneren 14 dage i februar at portrættere først de to hovedpersoner. Arbejdet blev udført på Schackenborg, hvor de kongelige stod model. And who tried this job, they know that it's very hard. It's quite boring because you can't do anything. They have more patience than I expect. Sådan tager den kongelige familie sig ud, set med kunstnerens øjne og udtryk gennem hans pensler. Det er jo... Afsløring nummer 2 er malerier af den royale familie fra Schackenborg, malet af den litauiske kunstner Vilmantas. Og prins Joachim overraskede der også med sin afsløring. Hvorfor har de valgt at lade dem male i kampuniformen og ikke i galler, som deres forfædre nok har gjort? Faktisk, fordi jeg er en gang blevet malet i galler, og fordi den tilknytning, jeg har til regimentet, den er i den spændende uniform. Derfor var det den, jeg ville fremstå for eftertiden, når jeg er blevet gammel og grå eller helt glemt. Jamen altså, malerierne er pragtfulde, og det er rigtig rart at se, at ens børn er blevet også malet så flot. Og ja, prinsesse Alexandras march, jeg synes, den er lige mig. Så.